Vi har fået fat i Bo Jacobsen fra Esbjerg Svømmeklub til en lille snak om at komme på kanten igen, fast i en klub, og vi kan vel se tilbage på en ret god efterårssæson fra Esbjerg Svømmeklub. Hvad var det, der fungerede? Først og fremmest så brugte vi jo foråret, og hvor jeg startede i februar på at få finjusteret teknikken og få lidt fart i kroppen på de unge mennesker og få noget mere gang i deres styrketræning. Og tekniske træning generelt, lidt mere farttræning, og så hen over efteråret, så efterhånden adapterer den træningsform og vende sig til at være i stand til at holde teknikken med en højere fart, og selvfølgelig få det massive tekniske forbedringer, hvilket selvfølgelig har gjort, at det har været muligt at lave de massive forbedringer på i gennemsnit et halvt sekund per 50 for hele holdet. Jeg gentager et halvt sekund per 50 meter for hele holdet. Det er altså ret meget. Var der nogle stilarter over eller distancer, som særligt sprang i øjnene, eller var det sådan over en bred kamp? Det var over en bred kamp, at der var forbedringer. Den største forbedring på 200 meter var måske 14 sekunder, men det mere generelle var jo cirka 2 sekunder på en 200 meter eller mere. Og når man går fra 1.48 til 1.45, så er det selvfølgelig også noget, der kan mærkes på en 200 fri. Eller fra 22.8 til 22.2 på en 50 fri, det er jo også ret meget. En flot eftersæson på kortbanen, og nu ser vi frem til at følge jer på langbanen. Tak skal du have. Okay.